Jeg fikser dig. Det gør jeg ikke. Du fimler. Nej. Jo, du gør. Du er rigtig lusket. Nej. Nu er det skal bare binde i din fod, så du får sluttet den der video med. Nej, må du ikke. Dejligt. Altså, hvis man står op i ordbogen under uintelligent og træls, så finder man et billede af dig. Mm-hmm. Du er sød. Jeg ved, hvor jeg har det Det er fordi, jeg øver mig i... Fordi nu fandt jeg ud af, hvor det er logo. Så jeg er simpelthen bare prøvekanin. Ja. Skygge, solcreme, solhjelm. Solhjelm. Ja, hold nu op. Hvad? Hvad er en solhjelm? Det er sådan en. Det er sjovt, jeg troede, det var en solhat. Det hedder det også. I moderne dansk. Det er fordi det er moderne. Vi tænker kvikke brik. Lærke. Skal jeg ikke gøre det der? Hvorfor? Så kan du tage det der hvide af. Ja, det kan jeg Men det er simpelthen flot, at du tilbyder, når der er 25 cm tilbage i din... Det kommer at sige, jeg ikke selv. Au, for satan. Ja, nemlig. Ja. Pisse lort. Ja, det er Ja. jo træls. Ja. Så må du få et stykke kage. Må jeg få kage? Ja. Ja. Yeah. Otello? Ja. Ja. Yeah. Med masse marcipan. Og chokolade. Fanden også med. Hvor langt ned går den der video? Sådan på mig her. Bare rimelig op for dig, men min lydhørs, den er faktisk lyttet op her. Det kan ikke se. Og du... Det er godt, du sagde det. Ja, men jeg tænker bare lige... Så ved de det alle sammen nu. Ja. Hvorfor er den det? Det vil vi ikke vide. Men det er fordi... Jeg ved det ikke. Mm-hmm. Jamen, jeg ved det ikke. Du skal opføre dig Hvordan? ordentligt. Okay. Tænk, hvis det er en dreng, der kommer til at kigge på den video her. Tænker han, hvad har hun lavet? Og hvad? Du skal... Og så er det bare fordi, at den måde, jeg sad på i sofaen, der var det træls. Den var lidt det kræver dyb koncentration. Du er dygtig. Ja, det gør det. Du er dygtig. Jeg har øvet mig I mange år. hele natten. Nu giver vi ikke mere. Nej, det er jo Hov. Le Mans. Vel. Kan du vinke? Dygtig.